Ja, så får vi da börja efter. Så får jag be dykon om att finna plossene tja dykon, så är rättliga kött. Så kommer vi för gångt. Ja, lukka få det sørst igjen. Finne plossene, kjøtt. Så færer vi at byrja. Og det her vi har en brøyting i skrånne, årsaket av ringa veksjonen som hever vært. Tøytan oppleggshalteren som skulle være nå, sitter i flåfærden av Vedelferja. Jeg hukte akkurat av flight radar, og hun lenter om så leis 12 minutter ish. Så, og så skal hun skunta seg henda veien så. Men hun kommer at døra. Men i stedet for det, så har vi flott akkurst, så leis at vi får opplegge om talgilda luive og gaming, det får vi nå stedet for det. Så det så leis at talgilda luive, det en tøytingar mykjel parster av badna og ungdomsluivenon og idea. Og av Danska Center for Digital Pedagogikk, her har det flere serfrøyngar om talgilda venar og sosiala milar og gaming og den slags. Og en av disse her, han eiter Emil Ludvigsen, han KT Sergrø Køner innan talgilda fellesskaper og gaming. Og han får si sinter om hva ui foreldre og ærer bomarar jeg vita om det her universet tja tamanunke. Og det var meningen at Emil altså skulle være her, tja satter, men på grunn av at du ringer veksjonen så han i Danmark, og så han heldet det digitalt stein 4. Og vi skulle ha Emil Ludvigsen her. Kan du høre oss, Emil? Ja, Emil, kan du høre os? Der ikke en lyd. Han skruer øyelt på knøttene her. Takningeren her at han fyrer. Emil Ludvigsen, du da? Ja. Det var godt. Fint. Hjertelig velkommen. Tak. Vi glæder os rigtig meget til at holde dit oplæg. Vi ville gerne have haft dig her hos os. Men det her, det det næstbedste i hvert fald. Så det rigtig fint. Vi glæder os til at høre dig. Og vær så god, du kan bare gå i gang. Vi kan også se dig nu. Ja, mange tak. Jamen, som jeg også kunne forstå i introduktionen, jeg snakker jo ikke så forfærdeligt godt færøsk, men jeg hørte i hvert fald Emil Ludvigsen. Og det rigtigt, at det mit navn, og jeg skal snakke lidt om børn og unges digitale liv, fællesskaber og gaming. Så lige om lidt kommer jeg til at dele mine slides og slukke mit kamera, så har jeg forstået, at når jeg er færdig med oplægget, så der mulighed for at stille nogle spørgsmål. Og jeg vil også bare lige skynde mig at sige, at I får udleveret slides bagefter, så I kan gå igennem og kigge igennem igen, så man behøver ikke at tænke på at tage billeder og sådan noget undervejs. Men jeg får lige delt her mine slides. De burde være der, og dem kan I forhåbentlig se nu. Mit arbejde hos Center for Digital Pædagogik handler altid om børn og unges digitale liv på den ene eller den anden måde. Og jeg er så en af dem, der sidder hos os og er ekspert i gaming og online fællesskaber. Og rigtig meget af mit arbejde er at holde oplæg og være i medierne og nyhederne for at snakke om de tendenser, der er online, som voksne, forældre, fagpersoner osv. skal forstå for at kunne hjælpe børn og unge bedst muligt, når de er online. En stor del af
arbejdet er som sagt de her vidensoplæg, som det her også er, hvor vi tager ud og snakker for elever og for forældre og fagpersoner. Eleverne er også et sted, der er rigtig spændende for os at være, fordi vi får en masse indblik i, hvad de laver, når vi er derude. Og lige om lidt vil jeg nævne bare et par eksempler på de steder, hvor børn og unge også kan komme lidt galt af sted, når de er online. Og mange af de ting er noget, vi ved, fordi børn og unge deler det med os, når vi er ude på skoler eller efterskoler og gymnasier og holder oplæg for dem. Derudover så laver Center for Digital Pædagogik også forskellige rådgivninger. Vi har for eksempel cyberhus.dk, som nogle af jer måske kender, og det var den første digitale rådgivning i Danmark, og er stadig en meget aktiv brevkasse, hvor vi hører fra børn og unge. Og så sidder jeg selv og er den, der rådgiver på scammed.dk, som hjælper børn og unge, der er blevet snydt i gaming, når de handler med skins med hinanden. Og det kommer jeg en lille smule ind på igen, når jeg snakker om forretningsmodeller i gaming lidt senere i oplægget her. Eksempler fra brevkassen på Cyberhus har jeg taget med her. Vi kan se, at rigtig mange spørgsmål lige nu handler om, hvad der er lovligt at gøre online, og hvordan man passer på sig selv, hvilke regler og normer, der ligesom gælder for børn og unge, når de er online. Og noget af det her handler for eksempel om, at man har fået fjernet sin TikTok-profil, eller det kan handle rigtig ofte om ens lærer gerne må tage ens mobiltelefon og kigge den igennem, og hvad er reglerne ligesom for det. Derudover, altså ud over oplæg og rådgivninger, så laver vi så også en masse projekter, og det er noget af det, jeg sidder rigtig meget med. Så laver vi for eksempel et projekt sammen med UNICEF om at klæde pædagoger på til at arbejde med børns rettigheder online. Sammen med Astralis og Institut for Menneskerettigheder arbejder vi med seksuel chikane i gaming, og vi laver rigtig mange forskellige ting med støtte fra fonde. Især vi lavede også en særudgave af Anders Sand til børnefamilier, som handlede om, at onkel Anders går online og bliver digital, og så kunne det starte en samtale derhjemme om, hvordan man gør det på den bedste måde. Men nu skal vi jo specifikt snakke om børn og unge og deres liv online, og det er sikkert heller ikke gået forbi jer, at der er en meget, meget, meget stor mængde af debat og artikler og forskning og pseudoforskning og folk, der har en mening om skærm, og overskrifterne, de er ret ofte lidt voldsomme, at man læser om, at børn bliver stresset af mobilen, eller at børn og unge bliver voldelige af at spille computerspil, eller skærmtid giver depression, eller nogle af de her ting. Men det er jo vigtigt at huske, at de her ting er komplicerede. At nyere forskning, der kommer ud, viser jo ret tydeligt, at der selvfølgelig kan være nogle ulemper ved meget højt skærmforbrug. Der er jo også det, vi alle sammen ved med at bruge telefonen lige inden man skal sove. Det gælder jo for både børn, unge og også voksne, at det ikke er særlig godt for vores søvnkvalitet osv. Der er jo selvfølgelig nogle ting, man sagtens kan tillade sig at sige omkring skærm som sådan, men man skal altså passe på at tillægge skærmen for meget magt, eller tro, at hvis et barn ikke har det godt, så skal de bare stoppe med at bruge sociale medier, eller stoppe med at game, og så får de det bedre. Og nu nåede DR's kortlægning af medieudviklingen i 2023 lige at komme ud inden det her oplæg, og der er for eksempel den her graf med, der viser udviklingen i antallet af artikler med ord om skærmtid eller skærmbrug. Og der kan man jo også tydeligt se den der udvikling, vi måske alle sammen går og føler er der med, at der er sket et eller andet de sidste par år, måske særligt lige efter corona og frem efter, hvor det bare er stukket helt af. Og det er jo ikke dårligt, at der bliver snakket rigtig meget om skærm og skærmbrug. Vi synes jo, der skulle snakkes endnu mere om det. Så det i sig selv er ikke en negativ udvikling, men det betyder bare også, at der er endnu mere mulighed for at få viden, der ikke er så god, eller at vi stadig bliver ved med at have dialogen udenom børn og unge. Og det meget handler om lige nu, det er jo, hvorvidt vi skal regulere, eller hvorvidt vi skal
danne børn digitalt. Lige nu er der jo for eksempel, det er blevet indført i Florida, at børn ikke længere må have sociale medier, og i disse dage så er Mark Zuckerberg og de andre direktører for sociale medier i USA ved at blive grillet i kongressen. Øhm, Fordi der blandt andet er en masse børn og unge, der har været på sociale medier, og så efterfølgende har taget deres eget liv, og så skal de stilles til ansvar. Og det er jo rigtig fint, at man arbejder med den regulering. Vi kan bare også se, at hvis man ikke sørger for at overbevise børn og unge om, at den regulering, vi får indført på deres vegne, er konstruktiv og positiv for dem, at de så ikke gør brug af de værktøjer, vi giver dem. Vi har for eksempel været med til at arbejde for det, der hedder Digital Services Act i EU, som skulle pålægge sociale medier, som for eksempel TikTok, at brugerne kan slå det skræddersyede feed fra i deres, altså på deres telefoner. Men når vi så er ude og lave oplæg eller workshops eller seminarer med børn og unge og nævner det for dem, så siger de jo sådan ganske rigtigt, at de kan ikke se noget som helst godt argument for, hvorfor de nogensinde skulle gøre brug af den funktion. Fordi TikTok tilbyder jo skræddersyet virkelig god underholdning til børn og unge, baseret på dem og deres interesser. Og hvorfor skal gå hånd i hånd? De starter tidligt på sociale medier. Der blev lavet en undersøgelse for nogle år siden, der viste, at vi danskere synes, at børn først skal have deres første egen mobiltelefon, når de er cirka 10,5 år gamle. Men i medieudviklingen fra 2023 kan vi for eksempel se, at hvert tredje barn mellem 6 og 8 år har egen telefon. Og så er det sådan 2/3 mellem 8 og 10, og så fra 10 til 12, så begynder de fleste faktisk at have deres egen telefon. Men der er altså nogen, der starter virkelig tidligt, og derfor kan have altså en ret tidlig debut på sociale medier, hvor det er vigtigt, at vi som voksne kan støtte dem. Det, der jo selvfølgelig gør det svært, det her for forældre, det er, at man jo vejer barnets mulighed for at indgå i fællesskaber op mod det her ønske, man har om, at barndommen så vidt muligt er analog. Så man har måske både en frygt for, at de er med på sociale medier og alt, hvad det medfører, og en frygt for, at de ikke er med i form af at blive udelukket fra det her fællesskab. Hvis man sådan skal dele pigerne og drengene op, så kan man jo så sige, at pigerne er hurtigere til at komme i gang med sociale medier, billeder og oplevelser og sociale medier, hvor drengene de starter på computerspil, og andre sådan drengede hobbyer, der bliver trukket over i det digitale, hvis man skulle sige noget helt overordnet om deres forbrugsmønstre. Det, der kan gøre det overvældende for mange, både forældre og fagpersoner, at følge med i det her og stille sådan interesserede og nysgerrige spørgsmål, er, at der er så vildt mange forskellige medier, og man føler, at man ikke ved noget, og at man så ikke har noget at byde på. Og det, vi altid siger til forældre og fagpersoner, er, at I har en masse at tilbyde de her børn og unge i form af samtaler om deres digitale liv og jeres livserfaring og gode råd og vejledning til dem. Og det kræver ikke, at man, for at tage nogle af eksemplerne her på skærmen, at man har helt vildt godt styr på Fortnite, eller selv bruger Reddit, eller bruger helt vildt mange timer på TikTok, eller sådan, at man kender de konkrete medier, før at man kan gå ind i de her samtaler. Og nu, som jeg snakkede om før, vil jeg nævne nogle af de eksempler, hvor børn og unge kommer en lille smule galt afsted med udgangspunkt i nogle af de her platforme, fordi det er noget, vi ser i Danmark lige nu, og det kan jo meget vel være, at det enten allerede er noget op der kender til det medie, der hed Chatroulette, og som senere hed Omegle. Og de her muligheder for, at man sådan kan sidde og videochatte
ligesom man gør på Teams og Zoom og så videre, men med fremmede mennesker, hvor man trykker næste, og så ved man ikke, hvem det er, der dukker op på skærmen. Det tilbyder jo selvfølgelig også en sårbarhed for børn og unge i, at der kan dukke noget op, de ikke har lyst til at se, uden at der som sådan er et filter på det. Og det vi for eksempel ser, fordi de fortæller os om det, når vi er ude, det er, at børn helt ned til for eksempel 5. klasse, de sidder på Ome TV, selvom at de godt ved, at der er mange voksne, der også bare sidder og onanerer eller laver andet seksuelt indhold på platformen. Der er der mange, der bruger det til, at de håber på, at de møder en af modsatte køn, der har lyst til at se dem onanere. Og det er jo sådan lidt allerede en lidt skør fritidsbeskæftigelse, men nu er der jo så også børn, man lige pludselig risikerer at møde. En ting er, at det er ubehageligt for børn at møde det indhold. Noget andet er også, at en del af dem faktisk opsøger det, hvor de kan sidde en gruppe drenge sammen med slukket kamera, og så når de finder en af de her mænd, der sidder og onanerer, så kan de skrive lidt med ham og udgive sig for at være piger, eller for at være en kvinde. Og når så han er godt i gang, så tænder de deres kamera og griner af ham og afslører, at de er en gruppe drenge. Og de ser det jo selv som en spøg, eller som et prank, eller et eller andet, men de eksponerer jo sig selv for noget indhold, som ingen børn burde se. Der er også platforme som Telegram, og de kan sagtens bruges som sådan sekundær eller tertiær kommunikation ved siden af sms og messenger osv., men det er altså også et sted, hvor der så foregår rigtig meget sådan salg af ting, børn og unge ikke skal have fingrene i. For eksempel puffbars ser vi rigtig meget bliver solgt derinde, og rusmidler generelt. Og derudover så florerer der rigtig mange voldelige videoer og ubehagelige videoer lige nu. Israel-Palæstina-konflikten fylder jo hos rigtig mange børn og unge, og det gør den sikkert også for jer, fordi børn og unge, de hører om det, og det er svært for dem at håndtere det, eller vide, hvordan de skal snakke om det. Og der er også videoer, som Hamas har taget ned i Gaza, som bliver lagt op på forskellige hjemmesider og viser nogle enormt ubehagelige ting. Og vi har faktisk haft en sag, eller SSP i Danmark har haft en sag om, at der er nogle piger, der har siddet og set nogle af de her snuff-videoer, hvor nogen er blevet stukket ihjel, altså myrdet med knive, og de så efterfølgende havde stjålet knive fra sløjtlokalet, eller håndarbejdslokalet, og havde snakket om, at de måske selv ville prøve at lave sådan en video. Så det er altså bare for at sige, at vi overordnet har den tilgang, at sociale medier og gaming og så videre kan være noget positivt i børn og unges liv, men at vi selvfølgelig skal holde fokus på, at der er nogle børn, der kommer virkelig galt af sted. Og oplægget her i dag vil jo så primært handle om gaming, og hvordan man kan begynde at have en forståelse for det, eller ligesom har noget, man kan starte en dialog med børnene om. Og det er det samme, der også er brug for på sociale medier generelt, at man spørger ind til, hvordan de bruger de her medier, hvad de laver, hvem de følger, hvem de snakker med osv., frem for at snakke så meget om skærmtid nødvendigvis. Og hvis man så skal dele nogle af dem hen, så kan man jo snakke om, at Snapchat for eksempel er enormt populært som kommunikationskanal, både med nye og med gamle venner. TikTok og YouTube og Instagram og sådan nogle ligger så mere over der, hvor det er underholdning, og så som sekundær kommunikation er der WhatsApp og Telegram og Messenger. Altså det er sådan, vi ser børn og unge bruge de her platforme. Og så er der jo så nogen, der rykker videre, som udover bare at have det der helt normale digitale liv, som de fleste børn og unge har i dag, så har de også nogle særlige fællesskaber på Twitter eller på Reddit eller sådan noget, hvor de følger med i nogle måske lidt anderledes interesser. Og så er der også rigtig mange, der spiller computer, så der er alle de her gaming-platforme, Roblox, Counter-Strike, Fortnite, FIFA. I har sikkert hørt om mange af dem, og har måske også selv børn, der spiller. Og der er jo så også en del fællesskaber omkring spil, hvor man kan se andre, der spiller, man kan donere til dem, følge dem, man kan sætte konkurrencer, og man kan sidde på sådan noget som Discord og snakke med sine kammerater, mens man spiller. Så hvis vi skal starte med det lidt tunge om forskning og så videre, så nævnte jeg før det her med, at man engang tænkte, at børn og unge kunne blive voldelige af at spille computerspil. Og
Jeg vil også bare sige, at forskningen meget tydeligt nu viser, at gaming ikke gør børn voldelige. Man kan se en lille smule aggression i børn, der lige har spillet konkurrencepræget spil, altså mod andre spillere på nettet, for eksempel Counter-Strike, men det svarer meget til de niveauer af aggression, man også kan se, hvis ens barn lige har spillet fodbold, for eksempel, og været i sådan et konkurrencepræget miljø. Det er svært for vores hjerner at omstille sådan enormt hurtigt, men der er altså ikke noget, der tyder på, at selv det at spille voldelige computerspil, som for eksempel GTA eller Call of Duty eller sådan noget, at det skulle medføre, at man udviklede voldelige tendenser eller sådan. Og der er jo mange forskellige studier, der kommer ud, og fordi det også er så populært i medierne, så kommer der også flere forskningsprojekter, så vi kommer selvfølgelig til at blive klogere med tiden. Hvis man sådan kigger på forskningen lige nu, og hvad der er bred enighed om i forskningen, så kan man dog godt sige, at man ikke bliver afhængig af computerspil på den måde, vi for eksempel kender det fra cigaretter, eller nogen kan blive med alkohol, eller sådan nogle forskellige ting. Det er i hvert fald meget få, og at man som sagt ikke bliver voldelig af computerspil. Man bliver heller ikke asocial af computerspil, eller dum, eller overvægtig, eller ulykkelig af computerspil. Altså de ting, dem ser vi ikke. Vi ser i højere grad, at børn og unge, der ikke har det godt, som er i mistrivsel, at de bruger computerspillene som en flugt fra den hverdag, der kan være hård en gang imellem. Og så tror man måske, at det er et problem, at de spiller meget computer, men problemet er måske virkelig nogle andre ting, at de bliver mobbet, eller så videre. Der er også mange voksne, der tænker på gaming som tidsfordriv, eller kigger på den her udvikling med mere og mere gaming i børn og unges liv som noget, der automatisk er negativt, fordi man tænker, at jo mere børn de gamer, jo mindre er de sammen med deres venner. Men jeg kommer til at have nogle tal på det i nogle lidt senere slides, men altså gaming er for langt de flestes vedkommende noget socialt. Altså jeg sidder for eksempel aldrig nogensinde og spiller alene. Jeg sidder altid og snakker med mine kammerater, når jeg spiller, og jeg kender ikke rigtig nogen, der nyder bare at sidde og spille alene. Så spiller man på et hold, eller sidder og snakker med nogen, mens man spiller hver sit spil, eller sådan. Så mange af de her ting er altså sådan nogle grundlæggende menneskelige behov, man også kan få opfyldt i gaming til en vis grænse. Det er selvfølgelig ikke helt det samme som at være sammen fysisk. Og jeg snakkede med en ung på et tidspunkt, der sagde det på en rigtig god måde, at det at game med sine venner, når man har brug for at være social, det svarer lidt til at have lyst til en Coca-Cola og få en Pepsi. At det ikke er sådan helt lige så godt, men det er ret meget derhen af. Og det er også vigtigt for at kunne have samtaler med børn og unge, der gamer, at man har en respekt for, at der faktisk er noget social værdi i det for dem, og de kan få enormt meget ud af at spille. Det, der jo er en fordel ved gaming, eller det at være online, især for dem, der er udsatte, eller ikke har det så godt, det er jo, at hvis man har været uheldig med den fysiske skolegård, eller fysiske familie, man har fået, og derfor har dårligt selvværd, eller ikke har så mange venner, så kan spillene tilbyde en alternativ arena for at udvikle sig og for at være god til noget. Altså så kan man føle, at man er enormt god til nogle af de her spil, eller man kan få nogle i grunden ret tætte fællesskaber omkring spillene ved at have den hobby sammen med nogle andre. Noget af det, vi ser rigtig meget online og også rigtig meget i gaming, er jo selvfølgelig også digitalt medieret mobning. Det oplever rigtig mange børn og unge, og der er det vigtigt, at vi som voksne kan støtte op. For eksempel når kvinder prøver at game, bliver det også rigtig ubehageligt for dem ofte. Man kan også se, at mobningen kan være digitalt motiveret. Altså en ting er, at den er medieret af det digitale, men man kan også blive motiveret til at mobbe ekstra, eller til at udsætte folk for ekstra hård mobning, på grund af, at noget er digitalt, og man ikke kan se dem, der sidder på den anden side. Og nu det her screenshot, jeg har med her, er et eksempel fra en e-sports organisation, der hed North Esports, som blev nødt til at gå ud og sige, at deres følgere blev nødt til at slappe af. Fordi hver gang deres hold havde tabt eller spillet dårligt,
så blev de grillet af deres egen fanbase i så høj en grad, at det gav nogle psykologiske udfordringer for de der spillere, og at de skulle have hjælp. Så der bliver man ligesom nødt til at gå ud og sige, at det her det er ikke i orden. Og det er jo også noget, der sker på et fodboldstadion eller sådan, men det kan blive en del mere aggressivt, når det er digitalt. Så ser vi også digitale trusler og terror. Når sådan nogle sager kommer op, så vil det jo formentlig også være SSP hos jer, og sådan, der hører om dem. Og der ser vi bare, at rigtig meget af det sker online. Der er for eksempel en her, der skrev, ZBC Ringsted, jeg vil holde fri i morgen, hvis jeg var jer. Og det er jo sådan underforstået en trussel om et skoleskyderi. Og der er det jo også svært at vurdere, hvor alvorligt man skal tage det. Vi er heldigvis ret gode til at håndtere det ved som udgangspunkt at antage, at folk mener det, og så rykke ud. I forhold til den hårde tone, eller den kultur, der er online, når man gamer, så kan det også blive rigtig voldsomt. Det her, det er et screenshot fra den chat, der er inde i Counter-Strike. Og der er for eksempel en her, der skriver, jeg håber, din familie dør i et biluheld, eller af kræft, og jeg håber, din søster bliver voldtaget. Og den her form for tale er helt normal i gaming. Det her, det er en lille smule grelt måske, men vi er langt derhen af for det meste. Hvis der er nogen af jer, der har børn, der spiller Valorant eller Counter-Strike, så kan I jo prøve at spørge dem, for de har helt sikkert oplevet noget lignende det her, når de sidder og spiller online. Der er også meget diskrimination, eller meget sådan accepteret hadtale på religioner, på oprindelse, etnicitet osv. Her er det et eksempel fra et spil, der hedder League of Legends, hvor der er en, der har skrevet, russere kan ikke finde ud af at spille det her spil, og I kan prøve at sige, at I er uenige, men I ved, at jeg har ret, hvor man ligesom også dømmer en hel nationalitet ude, som nogen, der ikke kan finde ud af spillet. Og så som jeg nævnte før, så er der det her med uønsket seksuel chikane, eller uønsket seksuel opmærksomhed, mod piger og kvinder i gaming, som bliver enormt alvorligt. Også hvor de for eksempel bliver spurgt, hvad de tager for et blowjob, eller om ikke de burde gå ud i køkkenet og lave en sandwich, eller nogle af de der forskellige ting, hvor kønsrollerne ligesom får frit spil igen desværre. Derudover er der også en udfordring med, at man som barn eller ung kan blive digitalt udelukket på en anden måde, end man kunne før. Ofte bliver det meget tydeligere, hvem der ikke er med i fællesskabet, fordi man vælger at smide dem ud af en gruppe, eller man på en eller anden måde signalerer, at de ikke er velkomne. Og der opstår jo selvfølgelig nogle nye udfordringer, men i forhold til, hvordan man som forælder eller fagperson skal arbejde med det, er det jo ikke så meget anderledes, end det altid har været, at det er hårdt for et barn eller en ung ikke at føle sig velkommen i en klasse, eller ikke at føle, at en gruppe vil lege med en, eller spille med en, eller have en med til fest, eller sådan nogle forskellige ting. Og den der samtale kan man sagtens gå ind i, uden at man behøver at have et indgående kendskab til Snapchat og forstå præcis, hvordan det er foregået. Noget af det, der selvfølgelig gør, at alle de her ting så får lov til at foregå, er jo et fravær af voksne, og det betyder ikke, at vi alle sammen skal rykke ind og patruljere nu, og at I skal insistere på at være med i alle de grupper på sociale medier, de børn, I kender, er medlem af, men i højere grad, at vi skal blive bedre til at snakke med børn og unge om det, de laver online, så de har mulighed for at dele de her ubehagelige ting, de ser, når de er på nettet. Derudover er der selvfølgelig også den øgede afstand til modtagere, der hjælper rigtig meget på, at man tør skrive det her. Man vil jo ikke skrive så hårde ting til folk, hvis man sad og kiggede dem i øjnene. Og det er jo både en fordel og en ulempe, fordi det er også den øgede afstand eller anonymiteten, der giver sårbare eller udsatte unge mulighed for at være en anden online, eller for eksempel så ved vi, at rigtig mange, der har nogle sådan sociale vanskeligheder, at de nyder godt af, at man ikke behøver at spille efter alle de der normale sådan, sociale spilleregler, når man går online, men vi kan ligesom bare gå direkte i gang med at snakke om vores fælles interesse for Warhammer, eller gaming, eller mode, eller biler, eller hvad det nu måtte være. Så generelt rigtig mange af de her ting på sociale medier, for eksempel anonymitet, er jo
i højere grad dilemmaer, end man kan sige, om de er gode eller dårlige. At der er både en forside og en bagside af medaljen, for eksempel med anonymitet i det her tilfælde. Vi overdriver altid online, det har vi været forbi, og så spiller man også på hjemmebane. Det er et sted, hvor man føler, at man har styr. Eksempler med på det her med den seksuelle chikane, for eksempel det her med, at piger og kvinder bliver troet med voldtægt. Det her med, at man kun hører til i køkkenet, er også lidt det handler om, når man beder om en sandwich. Der er sådan nogle forskellige måder, man kan insinuere sådan sex på, eller at man gerne vil have sex med de her piger og kvinder. Og det vi kan se, at mange gør, det er, at de helt dropper at spille med fremmede. De dropper at bruge deres mikrofon til at snakke med deres hold, fordi så snart folk hører, at de er kvinder, så bliver de udskammet for det. Der er også nogen, der slippe for de der kommentarer på den måde. Det, der er vigtigt at huske, det er jo, at det digitale ikke bare er én ting, og gaming er ikke bare ét spil. Altså, så det afhænger også meget af, hvor man er. Og hvis man for eksempel går ind som kvinde og spiller World of Warcraft, hvor der er mange måske lidt ældre spillere, så har man i højere grad en oplevelse af, at folk er hjælpsomme. Men spiller man Counter-Strike eller nogle af de andre meget konkurrenceprægede spillere mod spillere oplevelser, så er der meget splittede meninger om kvinder, altså underforstået også en del af den her chikane. For at snakke lidt mere om det der med gaming og hvordan det påvirker, så er der et gennemgående tema om, at det er lidt svært at præcis at sige, om pilen peger den ene eller den anden vej. Her står der noget med, at selvom at der er øget tid med gaming i børn og unges liv, og det ændrer den måde, de bruger deres fritid på, så lader det ikke til, at det for størstedelens vedkommende går ud over trivsel eller mental sundhed. Igen er der jo selvfølgelig nogen, for hvem det gør. Det her studie fokuserede specifikt på at lave nogle målinger på 12-13.000 deltagere, der spillede, altså hvoraf cirka en tredjedel spillede mere end 3,5 timer om dagen. Og det var så 1 ud af 12, der var de her sådan heavy gamers, og samtidig rapporterede tab af kontrol over gaming og deres trivsel. Så det vil sige, hvis man har nogle børn eller unge, der spiller helt vildt meget, altså mange timer om dagen, så er der 1 ud af 12, hvor det formentlig vil gå ud over deres trivsel på en eller anden måde, som man skal holde øje med. Derudover så i forhold til at opdage dem, så var de i højere grad kvinder, og det var i højere grad dem, der sad og spillede på deres mobiltelefoner, så altså ikke dem, der sad og spillede på computeren og snakkede med deres venner imens, men dem, der måske sad lidt alene med telefonen og spillede. Og derudover så var det i højere grad dem, der tidligere havde haft oplevelser med misbrug eller angst og sådan aggressiv opførsel. Og det vidner om, at som jeg også var lidt inde på før, at det ikke så nødvendigvis er gaming i sig selv, der har givet dem mistrivselen, men at de har brugt det der med at sidde med deres telefon og spille som en form for coping mechanism, som der også står i studiet, en flugt fra hverdagen, som ikke gør, at de får det bedre. Der er det klart, at man bliver nødt til at skrue ned for gaming, for at kunne fokusere på de andre problemer. Jeg tror, at vi kan sige noget sådan bredt om gaming, så er det jo i virkeligheden en lille smule fjollet, fordi vi lægger Counter-Strike og Call of Duty sammen med minestryger og syvkabale i sådan en kasse. Vi sætter gaming på, og så synes vi, at man kan sige noget som helst om de forskellige spil. Og det kan man ikke. Man kan ikke sige mere om gaming, end man kan sige om film. Eller sådan. Det er nogle meget, meget, meget brede kategorier, og man vil aldrig for eksempel sige, at det er dårligt for børn at se film. Der vil man jo gå ind, og så vil man nuancere det og sige, at det er dårligt for små børn at se gyserfilm. Eller
det er dårligt for børn i 4. klasse at se enormt voldelige film, der skildrer tortur. Eller sådan. Der har vi en forståelse for, at man bliver nødt til at gå ind og nuancere. Og det bliver vi også nødt til med gaming-begrebet. Men altså først og fremmest, så er det jo en masse forskellige spil, som kan vidt forskellige ting. Så er det også spilplatforme. En gang var det jo sådan, at man bare gik ned i en forretning og betalte nogle 100 kroner for et spil, og så tog man det med hjem og satte det i sin computer eller sin PlayStation, og så kunne man ligesom bare spille derfra. Men sådan er det ikke længere. Nu er de fleste spil digitale, og I ved nok allerede meget af det her, men altså man downloader nogle forskellige portaler til sin computer, eller bruger den, der følger med, for eksempel PlayStation og Xbox, og derinde finder man så sine spil og downloader dem, og det er så også derinde, man kan have sine vennelister og være med i nogle grupper og sådan noget. Sine venner. Og når jeg siger, at jeg er gamer, så mener jeg jo så med det, at jeg udover at spille computer, også gør brug af de her forskellige andre ting. At jeg godt kan lide at følge med i nyheder omkring gaming. At jeg interesserer mig for spil, der måske kommer om et halvt år eller et år, og følge med i udviklingen af dem osv. Så det her med at være gamer, det er altså ikke bare at sætte sig og spille Fortnite en time om dagen alene, og så er man færdig. Det medfører rigtig mange andre ting. I forhold til det der med at spille sammen med andre, så kan vi se det meget tydeligt i de undersøgelser, der er, at hvis man for eksempel fokuserer på dem, der er 12-15 år, at så er det 84%, der spiller sammen med andre. Og så er det så lidt færre, der spiller for at mødes med vennerne, men det er jo også en social aktivitet, hvor man aftaler at sidde og spille sammen på samme PlayStation, så man tager hjem til hinanden. Men altså, så snart de bliver sådan 7, 8, 9 år frem efter, så er gaming altså for langt de fleste noget, der også er socialt. Lego-fonden lavede også en undersøgelse, der viste, at 88% af drenge på mellemtrinnet og i udskolingen siger, at de spiller sammen, mens det kun er 58% af pigerne. Så der er altså flere drenge end piger, der spiller computer. Lige der omkring 2., 3., 4. klasse, måske lidt af 5. klasse, der er det meget lige, at både pigerne og drengene synes, det er sjovt at spille computer, men så begynder pigerne virkelig hurtigt at falde fra, og drengene de sådan flytter fra Roblox over i Fortnite og Valorant og Counter-Strike og alle de andre spil. Og en del af forklaringen skal formentlig findes i, hvor ubehagelig en kultur det er for pigerne. Så de piger, der prøver at være med til noget Counter-Strike eller Valorant, de oplever en form for seksuel chikane, som meget hurtigt får dem drejet over i noget andet end gaming. Desværre, det er jo noget af det, vi arbejder for at prøve at gøre op med, fordi det kunne jo være dejligt, hvis de også havde mulighed for at være med. Både drenge og piger vægter den sociale komponent højt. Drengene spiller også mere end pigerne. Udover at der er flere drenge, der spiller, så spiller drengene også mere end pigerne i snit. Og her er der bare lige en anden oversigt, der kigger på både 5. og 8. klasse, og det her med, om man kommunikerer med dem, man gamer med. Og det er jo så knap 80% af drengene i 5. og knap 91, eller godt 90% af drengene i 8. klasse, der gør det. Og så igen, pigerne er lidt bagud på den konto. Når vi spørger børn og unge, hvad det er, de synes er fedt ved at have en mobil eller computer eller lignende, så svarer de i 83% af tilfældene, at de kan snakke og være sammen med deres venner. Så når vi snakker om sådan fastholdelse eller afhængighed, så er det jo vigtigt at huske det her med, at også sociale medier for det meste er noget socialt. At meget af den tid, børn og unge bruger på deres telefoner, går med at skrive ind i Snapchat-gruppen eller følge sin omgangskreds på Instagram på den måde. Så det de er, hvis de skulle være afhængige, så vil det i høj grad være af at følge med i andres liv, eller have kontakten til deres venner. Det er jo ikke kun, at de sidder og scroller TikTok for eksempel, og lader algoritmen bestemme, hvad de skal se. Og vi var inde på det lidt tidligere, det her med, at børn og unge har brug for flere nysgerrige voksne, og
noget af det, man jo for eksempel kan gå i gang med at gøre med gaming, er jo at spørge, hvilke spil de har spillet i dag, om de spillede alene eller med andre, om de følger nogen, om de har brugt penge i spillet, og nogle af de her ting, der spørger ind til kvaliteten eller skærmbrugen, og faktisk kan starte en dialog omkring de her ting. Fordi det, vi ser lige nu rigtig ofte, det er måske især forældre, der er skyldige i det, det er bare at spørge, hvor mange timer har du siddet der, og så lukker man døren igen. Og der bliver ikke rigtig lagt op til en sådan egentlig dialog med barnet omkring spilvaner eller sådan. Og der var jo, som vi har snakket om tidligere i oplægget, i lang tid en eller anden idé om, at hvis børn og unge de spillede meget computer og havde det svært, så var det computerspillenes skyld. Men vi ser i høj grad nu i nye undersøgelser, også med projekter og metoder, vi selv prøver af, at det i højere grad vender den anden vej. At hos dem, vi møder, der spiller rigtig meget, der kan man rigtig ofte finde sådan en underliggende årsag til, hvorfor de gik i gang med det. Og herfra skrev Vive for eksempel også noget om, at der er en række studier, der peger på en negativ sammenhæng mellem megen skærmtid og børn og unges mentale velbefindende. Men de skriver, at det er imidlertid vanskeligt at klarlægge forholdet mellem, hvad der er årsagen til, og hvad der er virkningen af denne sammenhæng. Og det er jo igen bare for at sige, at det kan man ikke sige uden at kende det enkelte barn, eller uden at I går i dialog med dem og undersøger, om der er et eller andet derhjemme, eller er der noget i skolen, er der noget mobning, er der noget misbrug, er der noget hvad som helst, der kan forklare, at man har brug for at bruge skærmen som en flugt. Og hvis der ikke er det, og barnet ellers har det godt, så ser vi ikke, at der skulle være nogen automatisk dårlig værdi eller dårlig effekt af, at man for eksempel bruger meget af sin tid på at spille computer. Så i forhold til jeres rolle, nu kan I jo prøve at finde jer selv her på grafen, hvis det er stort nok for jer, ellers så kan jeg zoome ind på den sådan her. Men børn blev spurgt ind til deres oplevelse af, om de voksne i deres netværk er interesserede i at snakke med dem om, hvad de laver på internettet. Og det er jo ret nedslående resultater for både børn i 4. klasse og 7. klasse, at det er kun hvert andet barn, der oplever, at deres forældre er interesserede. Det er kun hver 10. der føler, at lærerne er. Og så ligger pædagoger og skoleledere og SSP og sådan noget ret langt nede. Og der er faktisk knap hver 5. barn i 4. og 7. klasse vurderer, at ingen voksne i deres liv er interesseret i at snakke med dem om, hvad de laver på internettet. Det, der så også er interessant, er, når vi så spørger dem om de kunne tænke sig, at de voksne var mere interesserede, så svarer de også, at det kunne vi bestemt ikke. Altså der svarer knap halvdelen af børn i 7. klasse, at der ikke er nogen voksne i deres liv, de er interesseret i at snakke med om, hvad de laver på nettet, og der er 42% i hver kategori, der er sådan, det ved jeg sgu ikke lige. Det, der er vigtigt for mig at understrege her, er jo, jeg ved, at I spørger mere ind, end den her undersøgelse reflekterer. Og jeg ved, at de fleste forældre, næsten alle forældre, på en eller anden måde spørger ind. Det her, det handler jo bare om børn oplever det, og det er jo fordi opmærksomheden ofte bliver på den måde, vi forældre tror er god, og ikke på den måde, børnene vil have. Så vi går ind og spørger til timerne, til tiden. Vi siger måske, at vi synes, Fortnite er skørt, eller sådan, skulle du ikke ud og lege i stedet for? Det tæller ikke i børnenes optik som interesse, og det kan jeg jo faktisk også erklære mig enig i, at det jo ikke er en interesse, men i højere grad sådan et forhør eller sådan. Og det er jo også derfor, at de svarer, at de ikke er interesseret i at snakke mere med jer eller med deres forældre om det digitale, fordi de forholder sig bare til, om de har lyst til mere af det der, de er vant til, og det har de selvfølgelig ikke. Men hvis man begynder sådan at vise, at man har lidt forståelse og spørger nysgerrigt ind, så vil børn selvfølgelig gerne dele. Og nu skal vi så snakke lidt om computerspillene, sådan lidt om designet og lidt om forretningsmodeller, og så er der forhåbentlig noget af det, man kan begynde at bruge til at starte den her dialog. Vi har allerede snakket om fællesskabet omkring spil, at det for langt de fleste børn og unge er noget socialt, når man spiller, men jeg vil bare lige nævne nogle af de andre ting, spillene også gør brug af. Og her er det vigtigt at forstå, at de her begreber, de gør sig gældende i alle spil. Man kan finde eksempler på det her i alle spil, sådan cirka. Jeg har bare valgt nogle konkrete eksempler. Og det første eksempel, eller det første
begreb er feedback. Det er jo ikke kun i gaming, men det her med, at man får at vide, hvis man klarer det godt. Det eksempel, I sikkert alle sammen kender, det er jo, at man leveler op, altså stiger i niveau, eller sådan, når man klarer et eller andet godt, fordi man så får point inde i spillet, som langsomt tæller op, til man så får det næste niveau. Og det er jo sådan noget, der hele tiden fortæller spillerne, om de gør det godt eller dårligt, og sørge for, at det hverken er for svært eller for nemt. For eksempel er der jo sådan nogle zoner i nogle spil, hvor man først kan gå hen, når man er et bestemt level eller har nået et bestemt niveau, og man kan også samtidig tydeligt se, at om det her område, jeg er i nu, det er forbeholdt nye spillere, så jeg skal videre nu, fordi jeg er meget over det niveau. Og det guider ligesom spillerne i altid at befinde sig lige der, hvor de sådan er tilpas. Og det betyder jo så hele tiden, at man er i optimal belastning, og for dem er der lærere eller pædagoger eller så videre, så sidder I måske allerede nu og tænker, at det er også det, man kalder zonen for nærmeste udvikling. Det er noget af det, der kan være enormt svært i en undervisningssituation, især at sikre, at alle elever ligesom er i deres zone for nærmeste udvikling, og synes, at det hverken er for nemt eller svært. Men det er det, spillene tilbyder børnene, helt automatisk gennem de her skræddersyede oplevelser. Så I kan sidde og spille et spil, og jeres barn kan sidde og spille præcis det samme spil lige ved siden af, og selvom at I er håbløst ringe til det i forhold til dem, så vil det formentlig være lige så sjovt for jer, fordi I når bare ikke lige så hurtigt til de der svære fjender eller udfordrende områder, som de gør, men I får hele tiden en udfordring, der er tilpas. Derudover så kan man også sagtens bruge flow-teori til at forstå de her spil. Den har jo 2 akser, dels evne og krav, og hvis ens evner er dårlige, og spillets krav er lave, så det er nemt, så bliver man jo passiv. Så omvendt, hvis man er dårlig til noget, der er svært, så føles det unfair. Hvis man er dygtig til noget, der er nemt, så føles det kedeligt, men hvis man føler sig dygtig til noget, og også har en oplevelse af, at det var svært at klare det, og man stadig klarer det, så er det awesome. Og det er jo det, spillene kan. De kan tilbyde optimal belastning hele tiden. Og det vi jo så skal være opmærksomme på, det er, at spillere også bliver opdraget til konstant flow. Så det kan være svært, hvis man lige har siddet og spillet, og fået den her vildt fede spiloplevelse, at man så skal ud og lave matematik med sin far ved spisebordet, eller sådan noget, som er virkelig, virkelig svært, og som man er virkelig dårlig til, og som derfor føles unfair, lige efter man har siddet i den her fede stemning. Og worst case bliver spillere også vant til konstant opmærksomhed. Jeg vil ikke gå ind i hele den der samtale om TikTok giver børn dårligere koncentrationsevne og alle de der ting, men ligesom holde mig til gaming fra nu af, men det er ikke det, jeg mener her på den måde med koncentrationsbesvær, men i højere grad det der med hele tiden at blive underholdt. At det kan være, at det bliver for svært for en at gå tilbage til andre ting, eller at de føles kedelige, så man kan godt gøre det, måske at koncentrere sig, men det føles kedeligt, fordi man ved, at man bare kan gå ind og spille og få en vanvittig fed form for underholdning. Og mange af jer kender sikkert de her ansigtsudtryk, hvis I har børn, der spiller computer, men det er bare sådan et sjovt studie, hvor man satte nogle unge mennesker til at spille, og så tog man billeder af dem undervejs. Og så kan man jo se de der enormt skønne følelser, det ligesom frembringer i alle gamere, når det går godt, eller der sker noget vildt, eller sådan nogle forskellige ting. Og så er der friktion som det sidste F, jeg har valgt at tage med, og det handler jo om, at spillene gør alt, hvad de kan for at gøre det så nemt som muligt at bruge deres platforme, og så nemt som muligt at komme ind i et nyt spil. Og det er jo ved at fjerne den her friktion, der er, når man bruger platformen. Og et eksempel på det er Fortnite, hvor lige når man er blevet færdig med en kamp, enten fordi man er død, eller fordi man har vundet, så kan man trykke X på sin controller, og så gør man sig med det samme klar til næste bane og ryger ind i næste bane. Hvis man gerne vil lukke spillet, så skal man derimod gå 3 gange ned, og så skal man holde X inde for at komme tilbage til lobbyen eller hovedmenuen. Så det er sådan et eksempel på, at spillene prøver at få os til bare at hoppe ind i et nyt og et nyt og et nyt spil, selvfølgelig. Og det kan man jo snakke med børn om. Kan man indføre en eller anden regel selv for og få en pause der? At hver gang man har spillet et spil, så skal man lige gå ud og sige til mor eller far, om man vandt eller tabte, før man må starte det næste, sådan, så der går mere end 1 sekund, før man er inde i næste bane.
Et andet eksempel er fra et spil, der hedder Rocket League, som jeg har spillet rigtig meget, hvor når man er færdig med en kamp, så med det samme kommer det her spil igen frem ned i venstre hjørne, og så over de næste 3-5 sekunder, så fader resten af brugerfladen ligesom ind, hvor man også kan trykke tilbage til hovedmenu og sådan noget. Så det er noget, I vil kunne begynde at Kan I høre mig? Jeg tror lidt, den faldt ud i et øjeblik. Det ser ud, som om jeg er tilbage. Ja, og så vil jeg bare lige hurtigt lave noget shameless promotion for, at vi sammen med Medierådet har sådan nogle spilguides, hvis man efter det her oplæg gerne vil ind og lære lidt mere. Så de sådan 6-7, måske 8 mest populære spil. Der er også en til Roblox, der har vi sådan nogle guides, hvor vi bare fortæller lidt om, hvilket spil det er, og giver et resumé, hvad går det ud på. Der er sådan de forskellige faktorer, man skal være opmærksom på, for eksempel om det er voldeligt, eller er der mulighed for at tale eller spille med fremmede, noget om samarbejde og holdspil, hvor lang tid en runde egentlig tager, en ordbog med alle de der mærkelige ord, I lige pludselig hører dem sige fra de der spil, og så lige en kort introduktion til, om der er mulighed for at bruge penge. Og dem kan I finde inde på cfdp.dk/gaming, og som sagt får I også slidesene, så kan I finde det her link frem igen senere, hvis det kunne have interesse for jer at kigge igennem dem. Og så gik man hjem og satte det i sin computer eller sin konsol. Sådan er det ikke længere. Der er stadig nogle spil, der er betalte, men hvis vi kigger på de mest populære spil lige nu, og fordeler dem ud i betalte spil, og såkaldt free-to-play, hvor man ikke betaler noget på forhånd, så ser vi altså ret tydeligt, at langt de fleste børn og unge, de sidder i de her free-to-play-spil. Og det betyder, at det stiller nogle større krav til de voksne omkring dem om at have en forståelse for forretningsmodeller inde i spillene, ligesom en forståelse for det der med friktion. Graduere dem lidt, alt efter hvor bange I behøver at være for dem. Og den første er DLC-pakker. DLC står for Downloadable Content, og det kan for eksempel være i Call of Duty, at man efter et halvt år får mulighed for at betale 70-80 kroner for at få 4 eller 5 nye baner, man kan spille på. Så spillet ændrer sig ikke som sådan. Det er stadig præcis det samme spil, det er bare nogle nye omgivelser. Og den har jeg markeret grøn, fordi man egentlig får noget indhold for de der penge, og hvis man spiller rigtig mange timer, så kan det måske være fint givet ud, at man betaler for at kunne se de her nye baner, eller spille dem med sine venner, eller sådan. Det giver en eller anden form for indhold. Så er der udvidelserne, som for eksempel i Sims, og det er også ofte noget, der ændrer spillet, så hvis man har spillet Sims 4, så lige pludselig kan man få kæledyr, eller man kan tage ud og stå på snowboard, eller man kan en masse andre ting, så det kan også være nye funktioner, ud over bare nye områder, eller at ting får et nyt udseende. Og den har jeg også markeret grøn, men med den fodnote, at det selvfølgelig skal være med måde, fordi jeg mener, at alle udvidelser til Sims 4 koster sådan noget som omkring 7.000 kroner, hvis man skal have dem alle sammen. Så hvis man kan finde ud af kun lige at købe 1, 2 eller 3 af dem man synes er fedest, og desuden er rigtig glad for Sims, så kan det være noget, man sagtens kan tillade sig. Så når vi hen til den gule, som er Battle Pass. Hvis I har børn, der spiller Call of Duty, eller Rocket League, eller Fortnite, eller sikkert også flere andre spil, Counter-Strike for eksempel, så har de et Battle Pass inde i deres spil, de kan vælge at bruge penge på. Og et Battle Pass er et spor af belønninger, som I kan se her på skærmen.
hvor man øverst har sådan et grønt spor af sådan premium belønninger, og nederst har nogle blå, hvor der står gratis. Og i løbet af en sæson kan man så ved at spille, så efter hver runde får man for eksempel et tier, så stiger man et niveau her og får den belønning. Så det vil sige, at hvis man bare spiller gratis, så får man den der 4 kløver, og man får en ny titel, og en sjov kanin, og en USB-nøgle osv. Men man har så også mulighed for at betale, for også at få alle de der belønninger i toppen. Og det koster så typisk 70-80 kroner per sæson. Og grunden til, at den er gul, er, at det jo også bliver en fastholdelsesmekanisme, at nu har jeg betalt 70-80 kroner, så vil jeg også nå helt hen i slutningen af det her Battle Pass, sådan så der ikke er nogen belønninger, jeg har betalt for, som jeg ikke har fået endnu. Så det er vigtigt at være opmærksom på Hej det. Emil, kan du høre mig? Ja. Ja, tiden er ved at være gået, så jeg tænker på, at hvis du har et rigtig vigtigt point, så er det vigtigt at få det sagt nu. Så er det vigtigt at få det sagt nu? Alright. Yes, jamen det gør jeg. Jeg speedrunner resten og kommer frem til opsamlingen. Kosmetiske genstande, Fortnite for eksempel, at børn og unge kan gå ind og købe skins der, er også noget, man skal være opmærksom på, og noget I helt sikkert kender. Og så er der jo de her lootboxes, som jeg så vil vælge lidt videre, som I måske også har hørt om før. Fordi lootboxes er jo designet til at minde rigtig meget om online casinoer, hvor der så er virkelig dårlige chancer for at vinde. Og det børn og unge så gør, fordi de har så lave chancer for at få de her skins ved bare at åbne en lootbox, det er så, at de går ind og begynder at handle med hinanden. Og det er så der, nogen bliver snydt, men det må vi så overlade til, at de går ind på scam.dk og læser mere om. Og så bare opsamlingsvist på maks 30 sekunder, jeg vil altså sige, at gaming ikke nødvendigvis fører til mistrivsel, og at det ofte er noget socialt, tit sammen med venner. Vi skal også være opmærksom på, at gaming tilbyder skræddersyet underholdning til alle børn, som også kan gøre, at de lærer at have konstant opmærksomhed. Og især pigerne kan blive ramt af en hård kultur online, som vi skal hjælpe dem med. Og så er det så også vigtigt at huske, at det kan være et godt værktøj til at nå udsatte børn og unge, hvis I arbejder med dem, og hjælpe dem med at komme sikkert igennem, at spillene også kan forsøge at inspirere til både stort penge- og tidsforbrug. Og så er jeg færdig. Beklager, jeg gik over tid. Det var helt fint, Emil Lovisen. Tusind tak for dit oplæg. Og du får en hånd her med fra... Tak. Og jeg ville egentlig godt have tid til nogle spørgsmål, men nu sidder jeg her med en flok 200 mennesker, som er rigtig sultne, og de skal gå ned igen nogle meget trange trapper, og skal have noget frokost, og så skal de op igen om ikke så lang tid. Så jeg bliver nødt til at afslutte, men tusind tak for dit meget interessante oplæg. Velbekomme. Mange tak. Og så færer vi til Mimala, og at minne at det kunne at det fra nier, ikke stekka ved de første stasjonene. Det som fra nier først, gengjør bare nok så kjøtt i til de neste stasjonene. Og så sutjas vi til oppi etter klokkan 12:20.